Okay. En hyperbel er en bestemt type funktion. Når man tegner en funktion i et koordinatsystem, ser det sådan her ud. Yes. Man kan se, at en hyperbel aldrig rammer 0,0, og det ligger kun i et kvadrat. Ligningen for funktionen hyperbel er fx er lige med a divideret med x. Ja, og når x stiger, så falder y, eller når y falder, så stiger x. For eksempel, hvis man nu skal køre et sted hen, så jo hurtigere man kører, jo kortere tid tager det, eller jo langsommere man kører, så tager det lidt længere tid. På den måde, så varierer x og y med hinanden. Ja. Man kan også bruge den til at finde ud af, hvor lang tid en rute tager. Hvis man sætter længden på ruten ind på A's plads, og så sætter hastigheden af, hvor hurtigt man kører, ind på X's plads. Ja, det kaldes omvendt proportionalitet.